træk Emonda SL6 Disc Pro. Og så er den udstyret med den nye Shimano 105 DI2 elektroniske gruppe her. Utrolig alsidig cykel. Den er rigtig lækker at køre bjerge med. Men det er den mest solgte racercykel fra Trek i øjeblikket, fordi du kan så sandelig godt vende en bicykelspurt på den her også. Eller et cykelløb, hvis det skal være det. Det er jo det nye 12-speed, som vi siger her, 2x12. Og så er det også med hydrauliske bremser fra Shimano. Så er det carbonhjul på, og den kører med, i øjeblikket med 35 mm. Carbonen her, det er udviklet her, rammen her. Det er den, vi kalder 500 OCLV. Så der er utrolig meget stiffness i den her ramme, men det er også meget komfortlig. Jeg kan bare sige, at det er en rigtig, rigtig lækker cykel. Om du skal køre bjerge, om du skal køre blandet kørsel, om du skal ud og sprinte, så er det sådan en Emonda her, du skal gå med. Når jeg sætter den på nettet, så bliver den jo samlet og pakket fuldstændig forsvarligt ind. Bliver den sendt direkte til adressen, hvor den bliver bestilt til. Og ellers så kommer folk jo herind i butikken, og så laver vi handlen her. Vi har den jo i forskellige størrelser, som man kan se, den findes også i forskellige farver. Så det er bare at tage en beslutning, så klarer vi resten. Du er velkommen til Danbikes, og vi ligger i Rødgrøn.